Her ser du en mand, der lever på kanten. Andreas Lindbjerg Nielsen dyrker parkour. Nogle går til fodbold, nogle går til håndbold, nogle går til curling. Jeg dyrker parkour. Man bruger al sin smidighed, al sin træning, al sin kondition. Hvad gør det ved dig? Jeg tror, det er farten og tempoet og adrenalinen. Det er en livsstil. Helvede, mand! Hvordan har du det så nu her, når du lige sidder og får en smøg? Det er som jeg ser at få adrenalin ned igen. Og sådan ret helt op at køre. Lidt på kanten der. Går på nogle smalle steder. Kan falde ned og brække nakken over som helst. Sådan der. Drengene siger, at jeg er god til at hoppe højt. Det er altså mig, der tager de høje vilde steder. Og så op og ned derfra. Tænker I på, hvordan det ser ud? Altså, så nogle piger, der står og kigger, så er det klart, så giver man lige lidt ekstra. Man skal være i en vis fysisk form og kunne klare nogle knups og sådan noget. Så man skal nok være en speciel støbning, men helt klart bare gå ud og prøve det. Prøve det lidt i det små. Find nogle legepladser, hvor du kan lande blødt. Men ellers så bare ud og parkour.